11,95 for en komplet gennemgang af din Peugeot eller Citroën. Kontrol af bremser. Kontrol af lys. Kontrol af udstødning. Kontrol af bilens bremsevæske. Kontrol af bilens undervogn. Kontrol af bilens bremser. Puha, der skal jeg ned igennem soltaget. Kontrollere viskerbladet. Bilens lys. Kontrollere bilens blinklys. Kontrollere bilens forlygter. Sæt motortester på diagnoseudlæsning. Kontrollere bilens styrebokse. Påfyldning af sprinklervæske. Der er sket meget med din bil gennem de sidste 30 år. 11,95. En komplet gennemgang af din Peugeot eller din Citroën.